Halløj, Majbrit. Halløj, Svend Jonas. Velkommen til Wineservice. Tak. Hvad er dog det, du har gang i her? Jeg har simpelthen fået en vanvittig god idé. Nå? Ja, jeg har simpelthen valgt at lave den gastronomiske rejsekuffert. Ja. Til den, der endelig må få æren af at få sådan en kuffert der, kommer til at få oplevelsen af vanvittig god vin, der skal ned i den kuffert. Det er selvfølgelig udvalgt fra Wineservice af. Ja. Jeg har valgt først og fremmest hvidvin, skal der ikke. Vi er det nye sort slovensk vin, lavet for en lille vinhus, der hedder Velus, på en druesort, der hedder Riesling. Helt god plads, smager vanvittigt godt. Og jeg ved godt 75 cl. Det er normal standard. Men what's not to like? Jeg elsker Magnum. Så det skal der selvfølgelig ikke. Det giver god mening. Vi er i Spanien, i et område, der hedder Rioja. Og vingården her, det er Winemoods. Og lavet på en druesort, der hedder Graziano. Det er en ung winemaker, der har fået nogle meget højtliggende marker. Så den har fået lov til at lege med, og har lavet det her outstanding produkt i Magnum. Den skal selvfølgelig også på. Ja. Og sidst men ikke mindst, jeg ved godt, at verden den er gået lavere, og nogle gange så trænger man sig bare til et eller andet. Så man må aldrig nogensinde tage afsted uden portvin. Nej. Det er et must. Den er ikke længere. Vi er i et hus, der hedder Ribes Lier. Laver en, der hedder Antonio. Vi er i Portugal, i Duodalen. Men lige præcis den her portvin, Special Reserve og nogle andre modeller, han har lavet kun til Wineservice. Så vi er den eneste importør i hele verden, der har fået grønt lys til at importere lige nok i den her portvinserie. Men den her portvin, den skal selvfølgelig med i kassen. Og ved du hvad, ikke nok med det, så har jeg faktisk også fået mulighed for, at jeg skal smutte til Bornholm. Jamen. Jeg laver en aftale med en, der hedder Peter, der ejer Kjærstrup Chokoladefabrik. Han har lavet helt unikt til Wineservice. Super lækker chokolader med kun det her portvin i. Okay. Matchet, ja. Nå. Og vi må ikke glemme den gode mad også. Nej. Så jeg har også lavet en lille fræk aftale med Dennis ude fra Mads Spisehus i Slagelse. Jamen. Så der skal jeg også forbi, og jeg skal hente en madopskrift, han har lavet, som er kombineret sammen med de vine her. Lyder det ikke lækkert? Jo. Det synes jeg også. Ja. Helt vildt guft. Men jeg står faktisk og tænker på noget. Ja. Vil du ikke med? Jo. Det kan jeg godt tænke mig. Altså, vi kører nu her. Jeg kommer lige til at klæde op, fordi jeg står i arbejdstøjet. Så jeg tager lige lidt pænere dress på, når nu vi skal pæne udbys. Ja. Så skal vi ikke bare komme afsted? Jeg får skiftet tøj. Vi smider kufferten her i bilen. Og så tænker vi, så er det bare at køre. Det lyder godt. Godt, lad os komme afsted. Så er vi ved med ude hos den gode Dennis på Mansk. Det bliver spændende at se, hvad han kan diske op af lækkerier. Ja, må ikke. Hej, Monika. Hej. Hvor har du gemt Dennis hen? Han står og pusser glas lige frem. Men det er godt at høre, at han laver noget. Ja. Vi fanger ham. Hej, Dennis. Hej, velkommen til. Jo, tak. Du står simpelthen lige og pusser lidt glas. Ja, det skal du også til. Ja, det skal du også. Har du lidt med til mig? Ja, jeg har taget en lille hyggekuffer med. Jeg glæder mig. Vi skal lidt godt. Jamen, jeg har jo lavet en fin menu, så lad os se på det. Lad os putte det i. Tak fordi jeg må kigge forbi. Ja, jeg har jo glædet mig. Det er godt. Det har jeg altså også. Det er spændende, om det hænger sammen. Jamen, lad os starte med et glas rødvin, Ja. tænker jeg. Jeg skænker lidt til dig. Kære Jonas, fotograf. Ja. Altså, du står jo stakkel derude og flagrer. Ja. Kommer du ikke lige ind og med til at smage? Det er altid godt med en tredje mand. Ja. Jeg har godt lige duftet den der, men Ja. altså... Og den er godkendt. Ja. Perfekt. Ikke for tør, det synes jeg ikke. Nej. Du Ja. har kreeret noget ude i køkkenet med her i en fin menu, der Ja. passer til de Jeg har kære. snydt lidt på forhånd. Jamen prøv at høre. Det er jo Så, næsten som til. Den ligger sjovt nok klar her. Super. Nej, hvor lækker. Og der er den fuldstændig beskrevet, og den er sat op sådan, så ja. Den er brugervenlig. Den er brugervenlig, Ja. og det er ikke blevet til en vildledning, det er Nej, en vejledning. det er jo godt. Selvfølgelig bare med lidt sund fornuft, Ja. men så kan man se de vine, der er til, og så har du menuen her, Ja. og så trin for trin fuldstændig, hvad skal der gøres? Jeg hører, hvad du siger, Misha. Ja, det skal du gøre, så skåler vi igen. Skål. Ja, skål. Og jeg synes jo, altså, at have den liggende, og så er man fuldstændig sikker på, nu tager vi de her gode flasker vin, stiller op, og så sammen med den her menu. Ja. Nå, Dennis. Det er hyggeligt, men Jonas og jeg, vi skal sådan set ud til Bornholm. Så vi bliver altså nødt til at køre. Super. Og så går det jo ikke, at jeg har drukket en af. Nej. Vi klipper herfra, og så siger vi tusind tak for det her. Det er jeg virkelig glad for. For Ja. det er virkelig godt håndværk, også fra bare- din side.
tusind tak. Og det var jo så lidt. Så jeg håber folk kan bruge det i hvert fald. Ej, det er ikke også i tvivl. Nej. I hvert fald. Så jeg putter den i kassen, og så kommer den med på den gastronomiske rejse. Er du klar, Jonas? Ja. Så er vi Asta Tak der for i dag. Vi ses. Ja, vi den ses. her, skal du have glasset med? Jeg skal have glasset med. Nå, okay. Det er ikke der kører. Jo, tak. Vi ses. Ja, hej. Godt, hej. Halløj, Majbrit. Halløjsa. Så fik vi klaret den. Så kom der lidt i den gastronomiske rejsekuffert. Det lyder sgu godt. Ja, ikke? Hvad, Det er rene lækkerier. skal vi ikke bare se at komme afsted så? Jo, det tænker vi. Hvorfor fanden kører jeg altid for langt til de der stander, der forstår det? Jeg har følt med for kort arm. Ja. Så, Så virker det. så kører vi. Tal med, om det ikke var det rigtige sted, vi landede. Det tænker jeg. Det finder vi i hvert fald ud af. Ja. Nu render vi ind og siger pænt goddag. Så ser vi, om de vil hilse på os, eller om de tænker, hvad snakker de om, de sjællænder? Ja, Ja. der er skidt et skud. Ja, vi giver det skud. Hej, Buna. Hej. Tak fordi vi må komme her på Kærstrup Chokoladefabrik. Ja, og velkommen til Bornholm. Ja, det er os, der takker. Men hvor er det altså hyggeligt, Peter. Du lige har tid til, at vi må komme og forstyrre dig. Altid. Også sjællænder. Ja, altid. Jeg har det gode at være med jer. Ja, det kan vi kun glæde os over. Nu så høre, jeg har taget sådan en lille gastronomisk rejsegruppe med. Ja. Og der skal vi lækkerier i, som vi talte om. Ja. Og du har jo du har været ude i værkstedet, smøger ærmerne op, og har jo lavet en lækker chokolade. Ja. Men jeg spurgte lige. Nemlig, er det ikke bare? Jo. Jeg tænker da lige for at sige, altså, som jeg har sagt før til Jonas, vi rejser ingen steder uden portvin. Det er vigtigt. Så den har vi selvfølgelig altid med i kufferten. Men udover det, så skal vi jo have til chokolade i også. Men jeg kunne godt tænke mig at smage. Ja. Skal vi ikke smage? Jo. Chokolade. Værsgo. Ja, jeg kræver chancen. Den skal tages i en bid, den der. Ja, Så det kan bruge den chokolade. Det er det, vi kalder en god haver. Ja. Jonas, skal du ikke også lige smage? Jo, jeg Du kommer. bliver nødt til lige at være med. Ja. Ja da. Nej, du skal der. Det er sådan, nej, den der. Den der. Det er sådan en bid. Okay. Men godt nok at snakke med morgen. Ja. Nej, godt. Ja, det gør vi. Det gør vi. Se det godt om der. Tak. Ja. Godt at høre. Jamen, mens jeg gumler, så bruger jeg på vanilje. Så supplerer jeg med lidt chokolade. Det synes Er det sådan der? Er det ikke det, vi gør? Yes. Så er vi sikre på, at der kommer en lækkerier i. Og man Sådan. kan gøre bedre. Bum. Jamen, ved du hvad? Skal vi ikke bare lade Peter komme videre i produktionen? Det synes jeg. Så siger jeg, fortsæt god rejse. Jo, tak. Det bliver en lang tur, ikke? Jo, Fordi der er men- et stykke vej til jul. Ja, men ved du hvad? Så Det du må går bare vide det. Ja. Vi må prøve at se, om vi kan holde fingrene på chokoladen. Det kan jeg jo karaktere, tror jeg nok. Ved du, Peter? Vi siger tak for jer. Tak fordi, at vi må komme forbi. Altid. Og vi glæder os til at redde nogle pragtfulde mennesker med noget god chokolade. Tak for det. Selv tak. Kan du have det godt? Og lige- herovre, så ses vi. Det kan Hej. Nå, Majbrit. Det var en god tur. Så kom vi simpelthen Ja, så kom vi rundt igennem det danske land. den kulinariske rejse her. Ja. Jeg tænker på, så en god tur. Den skal der slutte af med godt glas på. Jamen, Er det du skal ikke du frisk da. på det? Ja, det kan du da tro. Ved du hvad? Lad os få et glas. Ja da. Så bliver det ikke bedre. Godt. Skål. Skål, og tak for en god tur. Det er mig, der takker. Tak fordi du ville tage med i førerhuset. Ja. Skål. Skål.